Skat, der er aftensmad om lidt. Ja, mor, jeg har set nogle lidt sjove billeder på iPad'en. Hvad for nogle billeder, skat? Jeg tror nogen til et. Hej og velkommen til et nyt afsnit af Sports Svar, hvor vi i dag er så heldige at have Loke og Tilde med i studiet. Hvad så, Hugo? Hvad så, er I klar? Ja, selvfølgelig. Shit, for i dag der skal vi hjælpe en pige, som har prøvet noget, de fleste nok vil synes var en smule pinligt. Så lad os komme i gang. Vi har som sædvanligt fået et brev ind fra Børnehjælp og Børn på Børnetelefonens hjemmeside, som er derfra en 12-årig pige, der skriver: Hej, jeg er en pige på 12 år. Hjemme med min mor har vi lige fået en ny iPad, og jeg tror, at den og min mors telefon hænger sammen. Da jeg gik igen på kamerarullen, var der nogle lidt pinlige billeder af min mor, og jeg tror måske, at det har været for nogle beskeder til min papfar. Jeg er rigtig glad for min mor, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, for jeg har ikke lyst til at fortælle hende det, da det måske kan ødelægge vores forhold. Skal jeg bare ignorere det? Prøve at slette billederne? Eller hvad skal jeg gøre? Jeg er for Søren. Hvad gør man? Jeg tror altså, som hun siger, hun tør ikke rigtig sådan sige det, for hun bare for det ødelægger forholdet med hendes mor. Men altså, jeg tror, den bedste mulighed er at vil sige det, så hun kan lade være med at sådan have den på begge enheder. Så jeg tror også bare, at hun sådan, at skal sige det, selvom det bliver akavet. Men altså, sige lige, at det hænger sammen, og det er sådan lidt forkert billede, der dukker op, som hun har set. Mm. Altså, jeg tror, det er bedre at sige det til hende, end moren bare bliver ved med at sådan nogle lidt underlige billeder. Så jeg tror bare, at hun skal få det sagt, fordi at det kan godt være, at det er akavet, men jeg tror ikke, det kommer til at ødelægge forholdet. Men lige siger, mor, skal lige passe på de billeder der. Mm. Jeg tror også, moren til sidst tænker sådan der, når hun ser de der billeder, ikke? Og så når hendes 12-årige datter lige at sidde og se et billede. Jeg ved ikke, hvad for nogle billeder er, men jeg har en forestilling om, at det er nogle mærkelige billeder. Og det er måske lige det sjoveste at se. Hvordan siger man det så til sin mor? Altså, jeg tror, at man skal sige det, hvor der ikke er andre mennesker i nærheden. Så nok derhjemme. Jeg tror, at man skal starte med at sige sådan her: Mor, din telefon og din besked er også på iPad'en. Bare så du ved det. Mm. Jeg har set nogle billeder, som måske ikke lige skulle have set. Så er du sidder og sådan, tager den på en anden enhed måske. Tak. Så jeg er moren, og du er datteren, og du skal sige til din mor, at du har set billederne. Skat, der er aftensmad om lidt. Ja, mor, jeg har set nogle lidt sjove billeder på iPad'en. Hvad for nogle billeder, skat? Jeg tror nogen til et. Ej, lad være med at grine, Matt. Hvilke billeder? Jeg tror nogen, du har sendt til papfar. Jeg tror måske, at du skal connecte din telefon fra iPad'en, for der er lidt uheldige billeder. Tak fordi du sagde det, skat. Så nu er det blevet tid til dagens videoråd. Og hvad kunne man mere ønske sig, end at nyde dagens videoråd med en hollybar? Ej, Hugo! Okay, hvem tror jeg, den kendte svarer? Jeg tænker, det er Holly. Altså, ja, eller Uffe Holm. Ja, altså. Ja, nok Uffe Holm. Det er Uffe Holm. Fedt, mand! Lad os prøve at se, hvad han har at sige. Hej. Jamen her, der er det Uffe Holm, der lige kommer med et godt råd. Og jeg vil foreslå, at du siger det til din mor. Og det vil hun faktisk også blive rigtig glad for i længden. Og man kan gøre det på mange måder. Du behøver jo ikke sige helt præcis, hvad du har set. Du kan jo bare sige: Mor, du skal lige tjekke min iPad ud. Jeg ved ikke, om det er din telefon, den snakker sammen med, eller hvad det er, der sker. Men du må lige gå ind og tjekke foto eller beskeder i hvert fald. Og så er det jo op til din mor, om det er noget, hun vil snakke videre om. Altså at sige: Ja, nu skal du høre, voksne gør sådan en gang imellem. Eller hun bare siger: Det snakker vi ikke mere om. Eller et eller andet. Men hun vil i hvert fald blive rigtig glad for, at du siger det. Og det vil du også selv. Du har et godt forhold til din mor, det skal blive ved med at have, og man skal kunne sige sådan nogle ting til hinanden. Det er bare en dum fejl, der er sket, og det er sådan nogle dumme ting, voksne engang imellem gør. Så det vil jeg gøre, hvis jeg var dig. Held og lykke med det. Hvad synes du om det, han sagde? Jeg synes, det var godt, det han sagde. Altså det der med, at man skal kunne sige nogle ting, uden at det fylder alt for meget. Det er sådan rimelig. Man skal ligesom kunne snakke med sine forældre. Ja. Mm. Han sagde også det her med, at man ikke kunne sige, sådan, man ikke kunne sige, hvad man havde set. Mm. Man bare kunne sige, at jeg tror, der er et eller andet med iPad'en, der hænger sammen med din telefon. Yes. Fordi så og så også tænker hun nok, iPad, mine beskeder. Mm. Okay, det skal jeg nok kigge på. Så fik hun det, uden hun tror, at det havde været pinligt for ham. Så er hun sådan der, okay, jeg ved ikke, om hun har set det, men vi siger bare, hun ikke har set det. Ja, fordi moren, altså, når man så ikke nævner billederne, så ved moren, det kunne også bare være, at hendes beskeder, hun tror, at datteren har set nogle beskeder eller sådan noget der. Præcis. Så jeg tror, det er måske en god idé at sådan lige pakke det lidt ind og bare ikke sige, hvad jeg har set, men bare beskeder, også nævne beskeder, fordi så kan det jo være, at man så har set beskederne i stedet for billederne. Papfar, beskeder.
Tusind tak, fordi du har set med, og vi håber, du kunne bruge rådene. Kunne du lide, hvad du så, så må du meget gerne. Like og subscribe. Og så ses vi. Ses. Farvel. Au, det kunne jeg ikke.